Hej alle sammen, og velkommen til allerførste afsnit af Assassin's Creed Mirage. Det her, det er et af de første Assassin's Creed-spil, jeg har glædet mig til, fordi det skulle være back to basics. Det her skulle være et Assassin's Creed, ligesom i de gode gamle dage. Og det er altså 15 år siden, at det første Assassin's Creed udkom. Og jeg vil være gammel, for jeg føler som om, det var lige for ikke så lang tid siden. Hvis I gerne vil se mere af det her, så husk at efterlade så mange likes som overhovedet muligt. Kunne det være, at vi kunne nå 500 likes på det her afsnit, så skal jeg i hvert fald nok lave endnu mere indhold i den her serie. Så jeg håber virkelig, I vil nyde det her. Jeg vil selvfølgelig prøve at lukke måsen, når de snakker, fordi jeg kan desværre ikke sætte det på dansk der. Så følg med i historien, og det vil jeg også gøre fra nu af. At the heart and the height of the Abbasid Caliphate. Scratch its gilded surface, and you'd find a rot beneath. The Order of the Ancients fought to rise and spread their cruelty through the land. The Hidden Ones, as we were known then, resisted, striking at our enemy from the shadows. Det er meget godt, der er et recap. Centuries ago, he was at its heart. Basim ibn Ishaq. He honored the creed. He challenged it. So must we. We have it in all of us to mistake the shadows we walk for the light we serve. The time may come when we will be tested as he was. I fear that time is coming soon. Så ham vi spiller skulle faktisk have været sådan lidt en semiskurk, men så var han alligevel ikke en skurk eller et eller andet i Assassin's Creed Valhalla, men det har jeg ikke spillet så meget af i det spil. Så hvis der er nogen, der ved, hvad historien er om ham hovedpersonen, som vi spiller med, spiller som hedder Basim, tror jeg han hed. Vi skal lige ind og se det, når vi spiller starter. Så skriv nede i kommentarfeltet. Giv mig lige et recap. Fortæl mig lige, hvad der foregår. Jeg tror, det er ham her. Og så skulle det vist foregå i Irak, tror jeg. Eller i hvert fald det, der i dag er Irak. Jeg ved ikke, om det var hed Irak på det tidspunkt. Men det i hvert fald, så skulle hovedbyen være Bagdad. Hvad er det for nogle mørke skikkelser? Okay. Hvad er det en mumie? Er det overhovedet ham, vi spiller som? Det er, jo, det er det. Basim. Easy, Basim. Breathe. Han er dårlig. Is it the genie again? Genie? Er det en ånd igen? What did our friend want this time? To strip the flesh from my bones? Dine on my innards? Never has much to say, yet it leaves its mark. I can still feel it crawling on my skin. Hardly original. You should tell it as much. Forget the genie for the moment. The day is new. There is work to be done. Derwish has left another contract. Who for? Them again? We would make more money selling water to a camel. Come, Nihal. Where is your sense of duty? Duty does not fill our bellies. No, but it does enrich the soul. I will be outside. Okay, så det her, det er Basim. Bonus. Jeg har en deluxe pakke. You may progress in the story before it comes available. Okay, vi har fået alt muligt snask, for det skal også lige siges, at jeg har fået koden af Ubisoft, og vi har fået Deluxe Edition, og der er lidt ekstra gejl med eller sådan noget. Men de har ikke sagt, hvad jeg skulle mene om spillet eller noget. Jeg skulle bare have en kode, og så forhåbentlig vise det frem. Okay, jeg så nogle videoer af spillet, og jeg synes faktisk ikke, det så sådan helt vildt godt ud, men det ser da bedre ud her. Det ser sgu meget godt ud. Jeg glæder mig igen virkelig til at spille det, og prøve combat og sådan noget, og snige sig rundt. Det skulle virkelig være et snigerspil nu. Okay, hvem er det, vi skulle møde igen? Jeg tror, jeg skal følge med. I må sige, hvordan det er, jeg skal spille det her, fordi jeg tror, en af mine fejl i tidligere Let's Plays er, at jeg ikke fokuserer selv på historien. Ej, det er pænt her. Okay, vi er Anbar. Det
Det er simpelthen byen. Og vi er på vej ned til The Brotherhood, eller de der assassins. Og jeg tror altså ikke, at vores søde veninde her rigtig kan lide dem. Hun stoler ikke på dem. Hun vil hellere have, at vi tjener nogle penge på en anden måde. Og by the way, igen, jeg gør en dyd ud af at være en af dem, der optager i Danmark i bedst kvalitet muligt. Så det vil også sige, at hvis du sidder og ser den her serie, så overvej at sætte dig ind foran en tv måske og sætte det på, fordi jeg optager altså i 4K 60fps. Og ærligt, hvert afsnit, jeg optager, fylder latterligt meget, når jeg skal sætte det op. Hvad hedder det? Jeg tror, de sidste par Forza-afsnit, jeg har optaget, de har fyldt 60 GB per afsnit. Så jeg skal hele tiden klippe dem, og så skal jeg slette dem og sådan noget igen. Så gå ind og se det i god kvalitet. I do not want you to mistake my words for pestering. I am only looking out for you, Yasadiki. It is no inconvenience to stand up to our oppressors as the Hidden Ones do. Do you think yourself some hero of tomorrow? The next Gilgamesh? No. I am merely the son of a public servant who dedicated his life to the betterment of his people. Only to be slighted and forgotten. But I am honored you think I could reach such heights. I may just aim for them. That is not at all what I said. It is what I heard. Okay, det er en flot bazaar her. The Master Thief of Anbar. Follow Nihal. Something important must be happening. Okay, Nihal, vis os vej. To the Winter Palace. It is surely his wealthy retinue that drives this crowd. Okay. Oj, jeg hoppede måske lige lidt for langt ned der. Perhaps they're in the mood to offer donations. Ah. I see your meaning. A little sleight of hand to sharpen our wits. A little sleight of hand. Jeg tror, vi skal lære at stjæle. Jeg er overbevist om, vi skal lære. De snakker om, at der er en little sleight of hand. And the easy one to begin with. Okay, equal vision. Så har vi hende. Vi havde... derovre. Okay. Hvad gør jeg så? Snakker jeg den bare? Better leave before they notice. Better leave before they notice. List! De opdagede mig. Thief. Kan jeg smutte herover? Okay, jeg tror, jeg klarede den. Okay, jeg troede lige... Jeg skal også lige huske, at jeg har nogle andre knapper her. Jeg spiller igen på Xboxen. Jeg har sådan nogle ekstra knapper her om bagved. Dem skal jeg lige bruge her. Ej, det er virkelig pænt her. Nu har jeg lige spillet Forza, og det er virkelig pænt spil også. Men det er rart. Jeg er altså fan af, der er farver. Der er masser af farver her. Jeg er kæmpe fan. Der. The boy's just one. He must have something of value. Jeg tror, jeg skal lære at kravle nu, ikke? Eller skal jeg bare sådan... Hallo? Use Eagle Vision to bruge... Okay, når jeg er i nærheden, så kan jeg selvfølgelig pickpocket. Jeg skal bruge det på det rigtige tidspunkt. Hvornår er det rigtige tidspunkt? Okay, er det bare... Er der overhovedet den her knap? Jamen, okay, jeg fattede heller ikke lige, det var det, jeg skulle. Oh my god. Jeg tror, jeg dummer mig. I am robbed. I'm sorry, dude. Jeg fattede det ikke. Jeg fattede ikke lige, hvad jeg skulle. Okay, hvem er det, du siger, jeg skal pickpocket, siger du? Jamen, jeg er også en noob. Okay, så man trykker Y, og så skal man vente sådan der. Så den hapsede det. Jeg fattede det jo godt. Det var faktisk fordi, jeg prøvede at bruge knapperne om bagved, og jeg fattede ikke, hvad for en det var. Så jeg fik lige trykket forkert. Super åndssvagt. Hvad så, girl? You truly are the master thief of Anbar. Oh, tak. Hun synes, jeg er dygtig. Hardly a great looter of purses. No. Come, we are late to Durwishes. Yes, kom, lad os komme videre her. Halumma? Ej, halumi er lækkert. Det er vist ikke det, de snakker om. Skal vi ind her? Hvor, girl? Er det ikke meningen, du skal fortælle mig, hvor jeg skal hen? Vi prøver lige at finde ud af det. Ui! Måske var det bare... Ah. Eller skal jeg trykke sådan her? Det skal jeg jo nok. Jeg skal jo nok bare løbe hen til det rigtige sted. Jeg forstår. Vi løber. Det her har altid været super lækkert i Assassin's Creed. Det er det her free running.
Altså, hvor vi bare løber rundt og får lov til at bare give den gas. Det, jeg kan ikke overskue sådan, hvor svært det må være at kode det her, hvor man bare sådan kan løbe fra sted til sted, og have ens figur bare sådan mere eller mindre selv finde ud af, hvor, de skal, hvor man skal løbe. Det er helt sindssygt. Sådan. Oh, hvad så, børn? Peace, friend. Ej, fred med jer. Okay, lad os komme ind. Hallo, hvad så, flot fyr? Har du noget at sige til os? Er du vores Assassin's Creed? Here is the lazy boy. I've been waiting on you. Someone has to plan our meals. Hold. Food. I would not flaunt that around the markets. Trust me. Go to Zahida's. She uses lots of butter. That she does. You look weary. Are you well? It is nothing a little adventure will not fix. What do they need? A shipping ledger at the harbor. It is worth nothing by itself, but the information it contains is valuable to them. This is child's play. Do they not have anything more difficult? I can do more. Never mind your ego. The Khalifa's guards are here in number, and you would do well to remember that. You worry for me more now than when we lived in Baghdad. My worry is the same. I've only grown too old and too tired to hide it. Bring the ledger back here and do it swiftly. We have not talked about my fee. And we won't. Not until the deed is done. You know how they are. Shocking. He is just a messenger. And you are still an errand boy. You can do this one on your own. Okay, vi skal få fat i en eller anden ledger. Det plejer at være sådan en ting, hvor der står en masse gøjl på. Altså, det er for eksempel sådan en bestillingsliste, mener jeg nok, der med alt muligt mærkeligt på. Og det er nok, fordi man kan få noget information om et eller andet, jeg skal få fat i den. Men det virker som om, der var nogen... Folk her, så løber jeg bare ind. What was the final tally of what we received? 16 crates, one chest... Det er det. Det er bare en ledger. Only 3 crates remain, last time I checked the ledger. Give their handlers until tomorrow evening. If they don't show by then, we must assume they've forgotten about their wares. Open them up. Keep whatever catches our eyes. Dump the rest. Oops. Wait here. Yes, de vil gerne lære, at man kan crouch her. I can crouch. RB to knockout. Okay. Okay, det kan jeg godt lige finde ud af. Så B, der går man ned her og sniger sig. Good thing I can outrun these sagging guards. Okay, nu håber jeg, at jeg kan finde ud af det hele her. Vi sniger os herover. Der er en dude der spiller smart. Ham kan jeg vel godt bare lige snige mig ind til. Ej, dude. Donk. Kan jeg tage hans vær? Nej, kan jeg nok ikke. Jeg kan i hvert fald carry ham. Men det er hvad? Okay, man skal holde det nede i virkelig lang tid. Det her, det minder mig sådan en lille bitte smule om Hitman, hvor man lige skal sørge for, at man lige gemmer sine, jeg havde nær sagt lig, men det er ikke det, jeg mener, sine ofre. Det er det ord, jeg efter. Jeg er virkelig god og vant til at gemme lig. Det er simpelthen, det er bare det, jeg kan åbenbart. Locked. Okay, den er låst. You need to find a key. Okay, hvem har den? Den er nok derinde, eller hvad? Der er keys der i hvert fald. Der er en dude der. Der er dudes sådan lidt over det hele, faktisk. Kan man hoppe ned fra oven? Det kan man godt. Okay. Det er så set. Jeg tænker ikke, at ham her så mig. Nej, det gør han ikke. Okay. Jeg tror også, det er sådan et stille og roligt startested, det her. Jeg tror, det er nok meget fint. Men det står der collect. Der står faktisk collect. Okay, de har simpelthen ting. En oil lamp. Jeg ved, hvad man skal bruge det til. Okay, de sidder også og chiller alle sammen. Man kan godt se, det er starten, det her. Vi får en lille, stille og rolig måde at gøre det her på. Carrie, det var ikke det, jeg ville. Jeg vil gerne finde en nøgle. Collect. Durham. Er det vel penge, ikke? Der er en stor kiste derinde. Den vil vi da gerne have, hvis vi kan få lov til det.
Vi kan whistle. Okay. Kommer han så herover? Okay. Wait, what? Slap. Okay, jeg kan allerede... Jeg havde et ret stort problem med Origins og Valhalla og hvad hedder det sidste? Odyssey. Fordi det var sådan nogle RPG-spil. Jeg kunne bare bedre lide at stille for rundt. Men I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I sådan synes er fedest. Kan I bedre lide de der store, lange spil, eller kan I godt lide at stealth rundt her? Jeg er mere til stealth-tingen, igen, personligt. Så jeg håber godt nok, at det her det kan få mig til at kunne lide Assassin's Creed igen. Men nu må vi se. Det her det er kun lige starten. Det kan være, jeg bliver træt af det hurtigt. Har han en nøgle, ham her? Jeg har stadig ikke helt fattet, hvor nøglen var, men nemlig. Collect, collect, collect. Bone dice. Hvad har du? Skal vi lige tjekke det her? Hvad er det her egentlig? Unbar window. Aha. Health is full. Ja, det ved jeg godt. Unbar window. Okay, vi kan simpelthen åbne alt her. Men jeg er mere sådan, hvor var nøglen overhovedet? Var den her over på den anden side, eller hvad? Okay, vi ser på det, vi ser på det. Ej, vi kunne godt løbe. Åh, der er flere dudes deroppe også. Simon, hvor er nøglen? Okay. Måske lidt sværere, end jeg lige havde regnet med. Vi finder ud af det. Vi finder ud af det. Hvor er du, nøgle? Har jeg fået den? Steal the ledger. Har jeg været så heldig, at jeg har fået den? Oh, jeg har fået den. Okay, jeg har ikke opdaget, at jeg samlede den op. Ej, hvor kikset. Vi har sådan her. Maybe I can get the old grouser derwish to squeeze a hint out of our contact. Okay, 100, det er som jeg havde regnet. Det er en ledger. Det er sådan en optegnelse over ting, der er blevet bestilt, for eksempel til den her lille havn eller sådan noget. Men ofte så var det sådan, at man kan få et hint om, hvad der foregår i et område, eller hvad folk bestiller af ting, hvis man får fat i sådan en. Så man kan få alle mulige hemmeligheder. Eller man kan vel regne ud, hvad der foregår, alt efter hvad folk bestiller af ting ned til havnen og sådan noget. Så jeg tror, det er det, ham her Darvis, hans Dervis, som vi er på vej til, tilbage til. Han skal finde ud af, hvad der foregår. Det kan være, han fortæller os nu, hvad der sker. I'll see what I can do. She looks important. You should haggle for a better fish. Ah, Basim, what timing? Did you get it? Without a fuss. Give it here. Where? You are one of them. There. It looks as though it was delivered this morning. You're certain it is the chest you seek? I am certain. Hey, the boy. You need something stolen? I am your man. Dervish can attest. He has given me all your contracts. Then you have done your part. I can do more. Two of my best men died in this pursuit. I doubt a street thief would fare much better. Then let me join you. You have two openings. We should take off this thief with that insult. Thank you, Dervish. Listen here, Basim. You want to keep working for me? You keep your head down and your mouth shut. Okay, and so han kender ikke rigtig den der endnu, faktisk. Like that. Like what? Like a beggar. Desperate for them to notice you. Desperate? Nihal, I am good at what I do. That woman would be lucky to have me. But she does not want you. You are a street thief with dirty feet. So why bother? Why keep pushing yourself down this path? Because being a street thief is not the peak of my ambition. I have more to offer this world than my nimble fingers. They just cannot see it yet. Almost, Jessup. What is this? Aha! This is my latest creation. It helps me fend off angry merchants when they... catch me digging around their wares. I will consider myself spared.
You smell foul. What is that? Ta! We have been fishing at the harbor since morning. Terrible luck, though. The harbor? Did you happen to see or hear any fuss over a chest? Yes, a black one. Very beautiful. Some burly guards took it with them to the palace. Shukran laka, ya Jasib. What are you doing? They want that chest, and I am going to get it for them. Then they will see. There is just no getting through to you, is there? Then we will do this together. If you get caught at the Winter Palace, they will kill you on sight. We will need a safe way in. And I know where we might scout one. Okay, så vi skal fat i en kiste. To follow my lead for a change. You do not have to get involved, Nihal. I know your feelings on this. It is utterly foolish. But it seems I cannot stop you. So I will come with and nag you until you decide to abandon the idea of stealing a chest from the Khalifa's Winter Palace. When you say it like that, it only excites me further. Are we going or not? Lead the way. This is a mad plan, Basim. Even if you were to succeed and they welcome you into their ranks, what then? Will you forget about us? Of course not. Nihal, their interests are our interests. You, me, and every other street dweller who has been cast aside. Living off scraps and dirty water. I can be an instrument that sees us out of that life. That sees that Jasib can use his talents to be a real craftsman. That sees that good men are not cast aside as my father was. And no children left wondering what tomorrow will bring. I hear what you are saying, Basim. But you paint a portrait of a world that cannot exist. That is where we disagree. Okay, så vi skal fat i en skat. Og ja, den er gemt i sådan kalifens palads. Vinterpalads. Jeg tænker, at kalifen må være sådan ham, der ejer hele Irak, eller hvor det er, vi er i lige nu. Jeg er faktisk lidt i tvivl om det. Men han har åbenbart vinterplads her. Og vi vil have fat i den kiste, fordi de der assassins der, de kender ikke Basim. Og vi skal ligesom bevise os selv. Det er i hvert fald Basims plan, at hvis vi nu bare lige beviser, hvor dygtige vi er, så kan det være, at de gerne vil arbejde sammen med os. Det er i hvert fald planen. Nu ser vi, om det kommer til at virke. Vi skal vente på, at det bliver mørkt her. Det kan vi da godt gøre. Okay. Does where you stand not awaken fond memories? Not so long ago, we were counting our spoils up here, under the cover of night. Just like this. The stakes were lower then. And so too was the prize. Well, before you claim your prize, you will first have to reach it. As far as I can see, that will take some creativity. We could always try the front gate. You will have to let me know how that goes for you. Where are you going? I've had a clever thought. If your mind is absent of one, you should perhaps follow mine. Wait! Okay, jeg skal ind i Vinterpaladset. Der er åbenbart nogle forskellige steder, vi kan infiltrere. Der er andre måder at komme ind på stedet. Så vi kan snige os ind, hvis vi er smarte. Så hvis vi nu kan se det. It is dark enough. Come. Okay, så hun kender en vej ind. Men hvis vi finder en anden vej, så vil det nok være bedre. Kan vi se den? Restricted area. Vi skal nok lige snige os lidt. Fastening yourself to my tail, Basim. Very sensible. I know how you hate to be alone. Okay, vi prøver at følge efter hende. Jeg synes ikke, jeg kan se et andet sted. Hvad så, girl? Har du en god vej ind her? Opdager de os. Oh, han hørte noget, men han hørte ikke noget alligevel, eller hvad? Vi sniger os bare i stedet for.
Hvad så, girl? Ui, det var ikke så godt. Ui, jeg sad lige fast i det forkerte der. Nej, jeg fløjtede lige, fordi jeg ikke fatter knapperne endnu. Ups. Det kunne have gået rigtig galt. Det er venstre D-pad for at bruge vores syn her. Jeg kom til at trykke på det højre D-pad, og så fløjter han. Ikke det smarteste i verden. Jeg tror, at gevederne bryder ud i det vildeste kaos lige om lidt. Hvad så, girl? Kom så. Oh, der går sgu da folk lige der. Slap af, Jørgen. Ej, jeg gør det igen. Jeg skal altså lige stoppe. Okay, vi looter lige her, fordi jeg er fræk. Ej, vi vil gerne lige have 21 darlim. Det må være møntfoden her. Og I må undskylde, hvis der er nogen, der taler arabisk derude, hvis jeg udtaler noget fuldstændig elendigt. Det er der nok højst sandsynlighed. Eller højst sandsynlighed for, at jeg kommer til. Sådan er det. Jeg gad faktisk godt kunne tale arabisk. Hvis det overhovedet er arabisk. Altså, jeg ved i hvert fald, så er det ikke shukran før. Det er i hvert fald arabisk for tak. Det var mere om, det er et eller andet gammelt arabisk sprog, de taler i det her. Det synes jeg ikke, det virker som om. Good. This door may lead us inside. Not without the key, Edmund. Have a look around. Nå, nu skal jeg finde nøglen. Okay. Nå, så vi skal simpelthen... der er en herovre, der har en nøgle. Lad os se, om vi kan snige os ind på vedkommende. Jeg tror, vi kan snige os op her. Jeg tror, det er... det vi skal... der er masser af loot. Kan vi åbne den her, eller skal vi bare... Jeg skal simpelthen stoppe med at trykke på den forkerte. Det er venstre. Venstre, Jørgen. Det er ikke engang, fordi jeg er ikke højre-venstre-konfus. Det er bare mig, der er en kæmpe klovn. Okay, det er meget sejt, for jeg tror, man kan stjæle noget ret sejt hos ham der, hvis man vil, men det er også svært. Kan jeg komme hen til ham uden at fucke op her? Det kan vi vist godt. Okay, vi pickpocketer. Den klarede vi sgu meget godt. Vi nøglen, og nu skal vi bare lige tilbage her. Det var ret tight, det der. Nu håber jeg ikke, at du dummer mig. Hver gang, jeg har sådan en ting med, at hver gang jeg siger noget i sådan nogle spil her, hvor jeg siger, at det går godt, så går det super ringen lige efter. Der er en eller anden herovre. The Greek dogs are cunning. Ui! Jeg tror sgu, behøver jeg at kravle mere? Det ved jeg sgu ikke. Any luck finding a key? Any luck finding a key? Yes, I did find the key. Is it right here? The Khalifa appears unsettled. An unruly son is not helping matters. The young man is eager. It's his first time in the palace, is it not? Let him wander, I say. Cater to his need. Here they are. Come. Through there. The Khalifa awaits you. They have arrived, Mawlay. Out, all of you. I am to meet with them alone. Father, let me stay. Take him. Looks heavy. We'll never get it out of the palace. Then I will just have to take what is inside. Hold up. Gentlemen, welcome. Everything is in order. I understand this means a great deal to you. Rest assured, it will be well protected here. We will accept nothing less. We will carry out our work and return to you when we are ready. Be prepared, Khalifa. Might I see it once?
the contents. If we are to guard this with our lives, we should know. You saw nothing of this. You say nothing. Do you understand? Yes, of course. Perish the idea. Now is our chance. Okay. De der mænd der, de vil dele med ikke have, at man ser, hvad der er inde i den der kiste. Nu har jeg ikke spillet Assassin's Creed i lang tid. Jeg ved, om det er en af de der, sådan et af de der æbler, eller en af de der de hellige ting der. Helt seriøst, jeg burde lige se en video, der forklarer mig, hvad der foregår i Assassin's Creed. You didn't happen to bring a pickaxe, did you? I will keep it in mind for the next time we break into a palace. Kan jeg få lov til at sætte mig ned? Tak. Jeg tror ikke, den har fattet, at jeg gerne vil sidde ned. Nå, okay, det er fordi, der er en cutscene nu. Fair. All right, Basim. Open. Snatch. Run. Basim, hurry. Basim! Hvad er det? Er det kort? Give me that. No! No! Do you have any idea what they will do to me? Oops. I am sorry. This is your fault. Stop! Please! You thieving little rat! Oh! Så! Hold da op! No! Run! Nihal, wait! Father! Tag dimsen! Get that boy! Okay, han fik dimsen. Jeg tror, vi skal løbe. Det gik ikke så godt. Kunne han løbe hurtigere? Løber vi lige nu? Okay, jeg tror, jeg skal break der line of sight. Ja, ja. Det kan jeg da godt se. Men løber vi lige nu? Jeg har sgu svært ved at finde ud. Løber vi? Jeg synes, han... Han løber lidt shit. Er det her løb? Jeg ved ikke, om det er løb. Det føles ikke, som om jeg løber. Jeg tror, jeg løber. Ah, ham der, han ligner en, der havde... Sig mig, løber jeg? Jeg forstår ikke det her. Løber jeg? Det kan jo sgu være, jeg løber. Jeg synes, det virker som om, han chiller. Jeg kunne løbe hurtigere end det der. Især hvis jeg havde folk efter mig. Det kan jeg godt love jer for. Især hvis jeg lige kom til at få en eller anden slået ihjel. Det var ikke så godt. Okay, lad os lige komme væk her. Ui. Okay, hey, shit, han kan hoppe langt til gengæld. Kan vi break up line of sight på en eller anden måde? Jeg tænker, at der må være nogle steder, vi kan gemme os også. Kom nu. Okay, nu tror jeg ikke, de ved, hvor vi er. Der er gult. Kan vi se det sidste sted, de kan se mig? Nej, ikke umiddelbart. Okay, og alle dem der, de er bad guys. Okay. Ej, det er dumt det her. Det er dumt. Gå nu ned. Okay, jeg var lige ved at dumme der, tror jeg. Anonymous state. You are now to run away and hide and detect you. Okay. Der må være et eller andet, hvor vi kan gemme os og ligesom stoppe det helt. Eller skal jeg bare gå videre til næste checkpoint? Eller hen til... She just... What was she thinking? Okay, det er ikke engang løgn. Så hvorfor dræbte hun ham bare? She would have gone back home. Jeg tænker, at hende der Nihal, hun ikke fortæller os helt alt, hvad hun ved. Det kan godt være, at hun allerede er en assassin. Det kunne være sådan et fedt nok twist. Bare sådan, okay. Det tænker jeg måske, hun er. Er det her den her vej, eller hvad? Ej, jeg skal simpelthen stoppe med at trykke på den knap. Det er simpelthen pinligt. Jeg har fløjtet mere, end jeg har... har brugt mit eagle eye syn. Altså, det er helt vildt åndssvagt.
Nihal! Okay, så kom vi sgu frem. Nihal! Jeg ved, om vi kan få repareret den der dims der. Og hvad er det, den fortæller os? No. Stop this. Ej, nu får jeg en dårlig mareridt igen. Please. What do you want from me? Call. Call, Basim. Okay. Not quite. En vild stemme, hun har, by the way. Hun har røget lidt. Good. Because I need you to tell me about this. I do not know what you mean. Tell me what happened. Silence is not your ally here. It is not silence. I cannot explain what I saw. That object. It did something to me. I was somewhere else, cold and frightened. Before I knew it, the Khalifa had his hands around my neck. It was an accident. I did not mean for, just wanted to help. We need to get you out of here. I have a boat at the Western docks. What? No, I cannot leave. I need to find Nihal. Stop and think, Basim. The Khalifa's guard is searching for his murderer, a young thief of your description. They will not stop until they have found you. And when they do, it will not be a prison they throw you into. It will be a shallow grave. I'm giving you a second chance. Take it. Nihal, Derwish. They are all in danger. Okay, vi er selvfølgelig problemer. Vi kommer til at dræbe kalifen. Ikke så godt. Ret skidt. The soldiers are hunting all who look like me. Warn Darvis and the others. Okay, så vi skal finde ned, og så skal vi advare om, at tingene er skidt. Det er skidt det hele. Fordi de leder efter folk, der ligner Basim. Er det fordi, de andre ligner Basim, eller hvad? Oh, det var ikke så godt. Det er vist hele byen der under. Pokkers. Ej. Nu forstår jeg, hvorfor jeg ikke sprintede før. Man skal trykke knappen nede. Jeg forstår det. Jeg tror faktisk, vi gik før. Jeg er en kæmpe idiot. Okay. Er det ikke derfor? Jo, okay, jeg sprinter nu. Jeg forstår. Jeg trykker på forkerte knapper lige før. Okay, voldsomt. Har han lige fået dræbt alle sammen? There is nothing we could have done. Nothing! If the Khalifa were alive, this would not have happened! Watch where you point your blamey little finger, Basim. It was your idea to steal from the palace. Also that you can impress your cunning friends. I saved us! You killed them! You did it this! It came from over there! I hope I never see you again. Hurry! All of them dead. Er det også alle børnene? Voldsomt. I cannot be here. I cannot. Okay, jeg glæder mig allerede til, at vi får sådan våben og sådan noget.
Okay, bare, bare, bare. Det er altså stadig lidt jank, synes jeg. At Assassin's Creed. Det er stadig imponerende, at man kan alt det her feedrun, men det er ofte lidt weird. Der er sådan tidspunkter, hvor der er sådan et There's no use in hiding. Okay, kan du se det der guld, vi fik efter os? Det er der, hvor soldaterne sidst tror, eller sidst har set os. Får lige en achievement. The Master Thief of Anbar. Det er prologen, vi har gennemført nu. Fedt, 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 fedt. Stop! Is it him? Look, I think so. Yes. Good enough. Hold op. Move. Okay, hun er voldsom hende her. Jeg håber lidt, vi får lov til at lære det der. Tak, det vil jeg gerne kunne. What are you doing? Don't think. Leap of faith. nede i mørket, tror jeg, hans mareridt kommer efter ham. Okay. Nå, okay. Det var titelskærmen, der skulle til at komme. Oh, Jesus Christ. Har I glæde? Er I store fans af Assassin's Creed? Skriv lige ned i kommentarfeltet også. Jeg skal lige høre, hvad jeres yndlings er. Jeg er jo ret stor fan. Oh, der er de der uhyggelige nogen igen her. Jeg er ret stor fan af Black Flag. Og også Brotherhood. Det er nok dem, jeg bedst kan lide. Dengang jeg spillede dem meget. Oh, hvor er vi egentlig henne? Det, oh, vi er en anden drøm, eller hvad? Simulationen der er i hvert fald off. Hvad sker der her? Ubisoft Core Challenge Complete. Så er der alt muligt. Ubisoft Connect, og jeg ved ikke. Another test. I should get back. Okay, vi skal... Kan vi vide, hvad vi skal her? Skal vi... Tror det er sådan et flash-forward-agtigt, det her, på der står en ny begyndelse. Vi skal tage tilbage til træningen. Så jeg tror, de har sprunget et par år over, og så er det sådan noget, vi er i gang med at træne for at blive en assassin. Det er i hvert fald mit gæt, og så skal vi heller ikke bruge så meget tid, nemlig på at sådan etablere, figurer eller sådan noget. Vi vil hellere bare være en assassin, og så ud, og så give den gas. Prøv at se. Ho. Folk træner her. Ej, hvor fedt. There you are. Are you ready? I think so. Put yesterday out of your mind. It has no bearing on today. Get dressed and we can begin. Okay, lad os se. Om vi skal gennemføre et par tutorials her, eller sådan noget. Det kan godt se sådan ud, at vi lige skal lære at kæmpe og sværkæmpe og alt sådan noget. Ej, vi har fået vores semi-tøj på her. Go on, Basim. Like we practiced. Yes, master. Okay. Yes, master. Så... Hvor skal jeg hen her? Skal jeg op her? Det skal jeg vist ikke. Ja, kommer jeg til at lade gå ned forkert her? Vi prøver lige forfra. Det var ikke så smart, det jeg havde gang i. Op her, op her, op her. Ja, det var vist mig. Og så jump op og ikke til siden. Super åndssvagt. Kig lige, hvor du skal hoppe først, Jørgen. Det var ikke spillet, det var mig, der var dum. Keep training. Steady, Basim. Sådan. I've seen enough. We will try again tomorrow. Eating certain plants. I can see it in your body. Vi får liv, hvis vi spiser noget mad. Okay. Så hvis vi spiser det her, så får vi liv. Ah, okay. It is one of the Brotherhood's first and most sacred rites. To perform it successfully,
You must first center your mind, body, and spirit. Embrace the fear. Quiet it. Find the stillness. And let go. Yes, master. Okay, vi skal, for at blive en assassin, så skal vi simpelthen gøre det der. Vi skal lave et leap of faith deroppe fra, ser det ud til. Så lad os bare få gjort det, ikke også, mand? Det har vi stille og roligt, mand. Jeg har landet i så mange af sådan nogle før, altså. Back in Anbar, at the palace, I witnessed a meeting between the Khalifa and five masked men, order members. The Khalifa was meant to protect the object they discovered, but he knew nothing of their plans for it. He did not even know them by name. How does the most powerful man in Baghdad bend such a fearful knee to the faceless? The Order has held dominion over such men and their empires for centuries by convincing them of their truth, that they are the natural arbiters of the world. The Khalifa was but their puppet, and the same will be true of whomever succeeds him. The entire Khalifa is under their influence. Okay. Jeg håber selvfølgelig, I får historien med. We will continue your training later. Yes, master. Hvem sagde hun, at vi skulle have fat i? Have you seen Mentor Rehan in camp? He is preparing to receive the Tahari emissary, master. Thank you. Nu fløjter jeg igen. Jeg er en kæmpe idiot. Det er den venstre. Jeg ved ikke, hvorfor det føles mere naturligt, at det er den til højre, fordi den ligger tættere på ens finger. Eller ens... Eller når en selv, eller sådan noget. Will he fall, or will he soar? You will soar, ya sadiqi. Inshallah. Thank you. We have a similar spirit, you know. What gave you that idea? One of the Banu Musa was angry at you, and you were unfazed. Remember? I did not touch his hammer. You refused to apologize for something you did not do. I respect that. Stubborn, like me. I have been called worse. Have you seen Fulad in camp? I have seen him speaking to Ahmed near his office. Araka lahikan. Okay, så skal vi finde en eller anden? Eller skal vi bare derop? Vi skal nok bare derop. Hvad er den nemmeste vej? Det er nok herop. Seriøst, jeg har bare lundet rundt, da jeg blev jagtet. Han løber jo nu. Oh my god, jeg føler mig som en kæmpe nu. Ah, what is this in the corner? Here. A small design. It is my signature. So you know I created this, and not Al-Hassan, or worse, Abu Jafar. I guess you understand, Wadan. Ah, Basim, how are you? Yes, Enkidu, food is coming. He is intelligent, and intelligence is supposed to rhyme with patience. Reminds me of someone. Have you been speaking to Master Roshan? Have patience. Be kind to your progress. I will take this to heart. Roshan asked me to come see you. Ah, yes. Rebecca needs leather strips. Can you fetch those from the storeroom? I shall, Fulad. Araka lahekan. Alahekan. Det tror jeg overhovedet ikke var tæt på. Vurder lige mit arabiske nede i kommentarfeltet. Det var lort, det der. Nå, skal vi lige se her. That is not it. That is not it. Hvad var det overhovedet, jeg skulle skaffe? Leather strip. To find anything in here. Det er sikkert herovre i hjørnet eller sådan noget. Det sidste sted, man en leder. No, that is not a strip of leather. Sorry, mate. Altså. That is not a strip of... Er det seriøst den sidste her? Is your... Det er lige... Get leather strips. Okay, det ligger derovre. Skulle jeg bare have gjort det først, eller hvad? Oh my god. Jeg synes da ikke, at det var der før. Var der det? Skal der her? Forces? You mean the order, Raban? I... can only speak of what I know, your Sardari. The Caliph wishes to nullify the rebels, and if you persist in giving them support, we cannot assure you protection from any Caliphate response. The rebels supply us with information in Baghdad. Without them, we are blind. Be that as it may, Governor Muhammad is very committed to showing that he can end this rebellion swiftly. I do not doubt that. I came to warn you. Things are moving fast in Baghdad.
You may have to act sooner than expected. I hear you, Arbon. Okay, så skal jeg have strips'ne bag. Jeg ved, om vi skal lære craft eller sådan noget. The only thing standing between Alamut and the full-scale attack. A fragile piece. How long will it last? Okay, jeg forstod ikke helt. De kom fra Bagdad, dem der i hvert fald. Og der foregår vist noget, der ikke er helt godt. It is taking longer than we expected, Yassidi. That must be frustrating. Mentor Ryan is a wise man. But he speaks of this mountain as if it was destined that we build here. We have patience and follow his guidance. Master Roshan tells me I must not be in a hurry to rush back to Madinat as-Salam. I would not hurry at all. Baghdad is different now. It is very dangerous. For at vide, Baghdad er farligt. Okay. Jamen, tænker jeg da, det virker som, der er nogle skurk dernede. Og så er der en eller anden krig, der foregår, som er meget, meget... Der er en svag fred i hvert fald. Rebecca? Basim, Basim. Are you just wandering the camp aimlessly now? No. I have this leather for you. Will it do? Apparently, you've moved past the wooden sword. I protested, but Roshan insisted. Here is your dagger. And your sword. I am proud to have worked on them. Nu får vi endelig noget, vi kan slå med. Tak, du har. This blade has character. Why would I make anything less than unique? I am in your debt. I was not expecting new weapons today. Repay me by using it on the Order. Make them feel the sharpness of its character. Jamen lad os da prøve det. Får vi lov til at teste dem, eller kan vi få lov til at give den gas? I look forward to it. Skal jeg lige lære at sigte her? New way to grip my knife, and it has improved my accuracy greatly. If you throw it just so, it sails through the air swift and true. Okay, så jeg skal trykke right trigger, tror jeg. Right trigger skal jeg holde nede, og så skal jeg grip a tool, og så skal jeg sigte. Jeg forstår. Ja, Elahi. Well done. Well done. Out of ammo. You required me to train harder. This is the way, Yasodi. Skal jeg tage færdig? Er jeg ikke færdig nu? Jo, okay. Så man skal sådan vælge sine items med right trigger, og så skal man simpelthen bare aime. Så jeg skal nok ikke lige nakke dem her. Okay, men så skal jeg lige finde ud af, hvordan delen vi kommer op til. Oh, det er nok bare lige her, hvor der er noget træ. Jeg tænker, det næste vi skal, det er sgu nok at skulle lære at slå med et svær. Og være mega sej. Men lad os komme op og så se på det, mand. Kom så. Ja, tak. Use the lift. I can do that. Den vej. Ja, vi tager den vej. I gider ikke snakke med alle de her random dudes. Vi skal til Baghdad, og så skal vi have noget action kørende her. Oj. Det var ikke meningen. Sorry. Det er stadigvæk ret sejt. Ej. Jeg ved, hvor vi er i verden. Vi er totalt et eller andet hemmelig oase ude i ørkenen. Det ser ret fedt ud her. Jeg kan vide, hvor det her er. Det gad jeg godt at se sådan på et kort, hvor vi var. Fordi er det sådan det nordlige Irak eller sådan noget? Nu er jeg sådan, helt Bagdad er i Irak, ikke? Og hedder det igen? Hedder det overhovedet det på det her tidspunkt? Basim, time for combat training. I was surprised when Rebecca handed me this. Is a sword not a coarse weapon for a hidden one? As hidden ones, we must become proficient with a number of weapons. You never know how a fight will escalate. Anyone can wield a sword, but how will you use it? I am here to learn that, Master.
Are you truly here? Well, yes. I believe so. You are here in body. But are you here in mind and soul? Is this a riddle? No. It is the difference between life and death. Okay, lad os se, om vi kan finde ud af det her. Jeg håber, det er en lille smule som sådan... Åh, oh, det var ikke det, jeg skulle, selvfølgelig. Ja, jeg har logget på. Det har jeg fattet. Er det her? Ja, det giver mening. Blokerer vi herop? Ja, okay, vi blokerer her. Yes. Og hvad skal jeg så? Skal jeg bare blive ved? Okay, ja, skal vi bare blive ved. There are times when we must put more force into our attack to cause damage. It will leave you exposed. So time it properly. Now go. Nå, man skal holde den nede for at lave et højere angreb. Jeg forstår. Okay, jeg troede det var en anden knap, ligesom i for eksempel Elden Ring. Men det er det ikke. Det er bare holdt den nede, så laver man højere angreb. Det kan jeg godt finde ud af. Nu skal jeg parry. Lækkert. Kom så. Show me the parries. Your opponent will be stunned. Try to parry my attacks. I can parry. Kom så. Yes. Yes, kom så. Du kommer bare med et nyt angreb. Jeg ved, om det var derfor, jeg egentlig... Ja, se der. Der er jeg sådan stumpet. Det må jeg, fordi jeg rammer det. Hvor hun nærmest sådan blokerer på det rigtige tidspunkt. Okay. Some attacks cannot be parried. And must be dodged instead. Oh, jeg kan også dodge. Wow. Good work. Det kan jeg godt finde ud af. Kom så. That's the way. Sig mig, skal du, kan du mere overhovedet, dame? Ikke en ski. Now, let us try a free fight together. Use what you've learned. Ja, ja, det kan jeg godt. Okay, jeg skal lige fat, at dodge er på en helt anden knap, end hvad jeg er vant til. Ej, hvor det irriterende, det er på X. Det skal jeg altså lige fat. Det der... Ej. Ui. Jeg tror sgu, jeg klarer det. Hun er stadigvæk lidt en større badass dog. Why must we stop? I learned nothing from failing. True learning requires action and stillness in equal parts. You have made the action. Now, seek the stillness. Do not rush your training. Be patient. Failure is a part of progress. Think on these words, and come back better. Yes, master. I will. Yes, master. Good. See you later. Yes, master. Okay, det klarede vi meget godt. Combat er meget fint. Det er bare, det eneste er egentlig bare, at knapperne er andre knapper end mange af de andre sådan spil i den her type. Så jeg er vant til for eksempel at dodge på B og ikke på X. I know how close you are to your brother. We shall learn more soon. Then we can act. Assalamu alaikum, Abu Ja'far. It is Ahmed. Ahmed, my apologies. Do not worry. Come and warm yourself by the fire. Our brother Ahmad is leaving us tomorrow. To Baghdad, the House of Wisdom. The House of Wisdom? We have been working there, my brothers and I, for years. I still have some things to work on. Science waits for no one. And I will fulfill my duty as a hidden one by becoming your eyes and ears among the scholars. Fulaf, tell Basim the story of the feather. Our tradition of the feather comes from Egypt. They represent the feathers of Ma'at.
The feathers of the heron were dipped in the blood of the targets. These would be left for the Lord of the Duat to judge. It is important we remain humble and know our place in the process. We are messengers of justice, and not the final judges. Will anyone help me on patrol tonight? I will come with you, Noor. I must get my body moving if I'm to warm up tonight. I am grateful. Let us go. Are you coming, Bassem? Leave the stories for later. Okay, Mr. Yeager. May I speak to you in confidence? You know you can. I overheard Mentor Rayhan speaking to an emissary earlier. Mentor Rayhan asked if we may come under attack for dealing with rebels in Baghdad. Are we safe here at Alamut? I do not know. But I pity the people who attacked this nest of eagles. How goes the watch? Nothing happening at all on Alamut. And I am so hungry. We did not make it to the main canyon. Excellent. We will start there. Thank you. Come, Noor. Follow me. Okay, skal vi bare derop, eller hvad? Han siger, follow me. Er det ikke mig, der skal... det var os, der sagde det, tror jeg. Feels like I have been preparing my whole life for this. I could not sleep the night before my ceremony. From excitement and a small bit of fear. If I am to be honest. We all fear the unknown. But a greater unknown awaits on the other side of initiation. You speak of the Order. I see them as monsters from a tale. Hiding in dark... Jeg fik lige afbrudt ham der. This is Mahja. Magnificent. Soon, you shall have one of your own. Fulath introduced me to an eagle named Enkidu. He said we have much in common, and not in a complimentary way. She sees something. Follow me. Okay, afsted med os. Vi får at vide, at vi har en ugle. Eller ikke en ugle. En eagle. Det er ikke en ugle. Find a place to hide. What is this place? Kan vi nakke dem, eller? We have the element of surprise. Be ready. Stop making so much noise. Kan han ikke tage ham? Han tager ham derovre, gør han ikke? Jo. Okay, vi nakker dem samtidig. Sådan. I am behind you. You must strike fast. Yes, okay. I will strike fast. Jeg har også en lille pil, eller hvad? Jeg har én throwing knife. Ej, det er irriterende. Jeg brugte dem alle sammen på det der minispil. For the right moment. Nu skal vi fløjte rigtigt. Det er meget godt, der kun kom én frem. Det var måske ikke så smart, det jeg gjorde der. Opdagede de noget? Det gjorde de ikke en ski. Kan vi tage herop fra? Eller, vi knocker dem out her. Ups. Okay, nu er der vist fight. Oj. Så starter han med sådan et. Okay, autostamina. Okay, der er stamina ligesom i... den røde bar under mit liv. Det er vores udholdenhed. Så vi skal altså også lige holde øje med det i det her spil. Så det er ligesom i... Eksempelvis. Hvad hedder det? Dark Souls og sådan noget. Man skal lige holde øje med, om han har nok stamina til at slå. Det synes jeg er fedt nok, så man ikke bare kan konstant slå. Not like the wooden targets, is it? It is not that. This sword. What of it? Mercenaries from Baghdad use these weapons. We must warn the others. Okay, så vi nu har vi en rimelig meget en grund til at tage til Baghdad. How do you know? Bassem recognized the make of the sword. I believe him. Bring him in.
How do you know these men were from Baghdad? Growing up on its streets, I have seen their weapons many times. And closely. Behind every mercenary is a man who gave them their orders. Yes, and we must act if we are to learn who that is. We will return to Baghdad, seek Ali ibn Muhammad's help. Ah, of course, Sahib Zanj. He is a dangerous and delusional fool. Maybe so, but he is one of our only allies in Baghdad. We need him, and we need his men. I will go back to Baghdad. Go to Ali. Find out if the Order sent those men. I will. Wafakak Allah. Wafakak Allah. Wada'an. Araka lahiqan. Nå, det ser ud som om, vi skal til Bagdad nu. Jeg mener altså også, det er majoriteten af spillet, der skulle foregå der. Er der lige kampmontage her? Det tror jeg. Okay. Skal vi til at komme afsted, eller hvad? Jeg er hyped. Kom så, Basim. Udgiv en ny plade. Altså, ved vi ikke godt det her, eller hvad? Eller er det virkelig for at vise, at der er gået lang tid nu, og så er han blevet en god assassin? Det er sjovt at gå for de der cutscenes, for jeg tror, de er sådan noget 25-24 billeder i sekundet, eller 30, og så går vi bare ind i spillet, der er 60. Jeg var sådan, wow, what? Nå, er det måske her, hvor vi så skal hoppe ned, og så det er vores sidste ting? Det tror jeg. Vi har fået et skill point. Nå, det er også en ting. Hvad har vi i svær? Materials required. Så kan vi opgradere sværet, men der skal vi bruge nogle ting. Vi har en dagger. Hvorfor kan jeg outfit dig? Vi kan simpelthen skifte kostymer også. Hvorfor kan jeg ikke... Nå, okay, her har Trickster. Autocollect. Det kunne jeg altså godt finde på at autocollect. Jeg hader simpelthen at gøre det. Okay, hvis vi opgraderer det her, så får vi mere... Så kan vi simpelthen se, hvor flere ting er. Eller ekstra... Gemte indgange er også nemmere at finde. Det kan du godt være, man skal have det. Ej, det... Ej, der er altså nogle gode abilities over det hele. Stealth Recon. Ved du hvad, jeg kunne altså godt finde på at være en Predator. Vi kører stealthy game her. Jeg er stor fan af sådan noget. Jeg forstår ikke helt det her dog. Hvorfor må jeg ikke trykke her? Hvorfor er der et udråbstegn, hvis jeg ikke må gøre noget? Det forstår jeg. Det kommer nok. Jeg tænker, at vi skal gøre sådan her. Fordi vi skal bevise, at vi kan... Og det er vores... Jeg kan sgu ikke finde ud af at sige det. Sorry. Jeg skal nok lære det på et tidspunkt. Okay, lad os komme til Bagdad, mand. Jeg skal totalt til Bagdad. Det skal vi sgu. Jeg har været... How are you feeling on this auspicious day? It is strange, Al-Hassan. My head is calmer than I believed it would be. I thought I would be a stormy sea inside. But I am calm and quiet. Because you have dedicated yourself to your training and left nothing to chance.
Here, Bassam. You have earned this. It is a great honor. I suspect you understand that. Roshan and the others are waiting for me. Madan. And thank you, Al-Hassan. Okay, talking flight. Reach the cave entrance. I will do this. Jeg ved, hvordan vi kom. Hvordan rejste man på det tidspunkt? Var det det, var til hest? Karavane? Noget af den stil? Hvor er det, vi skal hen? Reach the cave entrance. Åh, jeg tror, jeg skal derind. Ah, ups. Jeg var på vej op, jeg tænkte, jeg skulle op og så ned. Og... How are you feeling? Ready to make the leap. I wish you to know it has been an honor to watch you walk your path. As a novice, and as a man. I am grateful to you for leading the way before me. I am honored. Come. Your new robes await. Vi skal have nyt tøj på, mand. Det kan også være, at vi lærer det nu, uden man skifter tøj. Det kan være, det er derfor, jeg ikke gør det før. This suit you well. Come. It is time. Hvad skal der ske her? How did you feel on that day so long ago? I felt afraid. My palms were slick with sweat and my knees were shaking. Det er ret tight suit, han har, synes jeg. Det er ret fedt med det blå. Jeg synes, jeg kan huske, var det ikke... De var da ikke blå før. Var det ikke hvid og rød? I cannot imagine you being afraid. Allow me to share a secret with you on this important day. To have courage means to act in the midst of feeling great fear. Og det er meget sejt, det her område, hva'? Så står de bare der med lys i deres hænder. Altså, mate. Blinker du nogensinde? Han blinker dog. Jeg skulle sige, blinker du nogensinde? Bassam Ibn Ishaq, are you ready to leave your life behind and walk the path of shadows? I am. Are you ready to give up who you once thought you were? Ready to sacrifice everything you held close? I am. Never forget the tenets you have sworn to uphold. Stay your blade from the flesh of the innocent. Hide in plain sight. Never compromise the Brotherhood. Then, out of the dark, you will come into the light. And from the light, you will return to the dark. Au! Jeg tror, vi skal korte den finger af, så vi... Så vi har plads til det der... Blade. Det der hemmelige... Ja, den hemmelige dolk, vi har. Au! Bassam Ibn Ishaq, you now follow in the Eagle's path. Farvel, finger. Vil I gøre det? Welcome, Hidden One.
You have died and been reborn. Now, fight me as your equal. Ja, skal vi lige kæmpe mod hende igen, eller hvad? Letting your anger take over again. Well done. Okay, hvad kan hun... Det er som om, hun skifter mellem... Ej, det var skidt. Oj, hvad sker der nu? Hva? Nur! Nur! Do not strain. Save your strength. He traveled unprepared. Left Baghdad in a hurry. Here, drink. Ali. He is gone. They took him in the night. They? The Order. Bring him to my tent. If Ali is gone, we are blind. The Order has put a fog over Baghdad and their movements. We must go to Baghdad. Roshan, Basim, go with Fulev. Leave at once. Okay, så der er skidt ting på vej. Der sker skidt ting i Baghdad. Lad os komme afsted og se, hvad der sker. Åh, vores stakkels mand. Han døde vist på vejen. Achievement unlocked. Became an initiate. The hidden ones. Nå, så vi er ikke engang chefen eller noget. Vi er bare sådan en helt almindelig Assassin's Brotherhood et eller andet type. Så det er fedt, jeg får sagt. Rider man på heste? Man bruger nok en kamel. Eller den dromedar. Hvad er det her? Det ligner en dromedar. Så jeg mener nok, at dromedar kun har én pukkel, og kameler har to pukler. Det plejer man kunne se, men det er lidt svært at se, hvor meget de har. Jeg glæder mig virkelig til at se, om det er det, om jeg synes, det er godt til sidst, det jeg har spillet. Fordi det er lang tid siden, jeg har spillet Assassin's Creed. Hvornår jeg sidste spil, skriv ned i kommentarfeltet. Igen, det var nok Black Flag og Brotherhood, der var mine yndlings. Jeg kunne virkelig godt lide Black Flag, at der blev brugt så meget tid på både. Den der Sea Combat var ret fedt i det. Og i Brotherhood kunne jeg rigtig godt lide det, at man lavede sin egen sådan assassin her, og man sendte dem afsted og sådan noget, og... Ligesom, jeg mener, man købte ting. Gjorde man ikke også det? Det kan jeg sgu ikke huske. Det er godt nok lang tid siden. Er vi fremme? Ej, det er pænt, hva'? Er det flamingoer, der flyver? Det tror jeg, det er. Assassin's Creed Mirage. Jeg mener faktisk, at Mirage... Det kommer, det betyder lidt ligesom et fatamorgana på dansk, altså sådan noget, Basim, we should keep moving. Hvor det er noget, som ikke er, som det ser ud. Baghdad and its surroundings called to me. Very well, but do not be long. There will be much to do once we reach Harbiya. Look for a lattice-covered courtyard near Shara's mosque. That is where Noor was gathering his information. That is where we will be. Nå, lad os komme på opdagelse. Det synes som om, at vi allerede nu sådan er fri til at gå, hvor vi vil, hvis vi vil. Jeg er mere sådan en, der gerne vil se, tror jeg, historien. Men vi ser lige på det. Fordi nu... Now, where does my heart take me? Call your mount. Okay, we can call my mount. Det synes jeg... Okay. Og vi kan follow the road. Yalla! Yalla! Selvfølgelig er det det, du siger. Yalla! At det betyder at skynde sig. Eller man skal skynde sig i hvert fald. Det er jeg ret sikker på. Kan vi se på et kort, hvor vi er outfits? Nu har vi outfits og customization, kan jeg sige. Kostume, dem har vi ikke en ski af. Jeg tænker Silent Blade. Okay, så her det her kan vi også opgradere. Okay, hvis vi opgraderer det her outfit, så gør det faktisk sådan, at
fjender har svært ved at høre os, når vi assassinerer folk. Her der er det ekstra damage efter et parry. Og hvad gør den? Parry steal plus 25 defense. Okay. Okay, det er faktisk nogle okay gode skills her. Kost 2 skill points. Tagging enemies easier, men det er egentlig ikke det, jeg gerne. Vision boost. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Det er jo nærmest kun den her, jeg vil have. Så er der, om man gerne vil... Autocollect er også bare rart, ikke? Super rart. Kickback. Vi kan simpelthen kigge, når en er blevet slået på. Jeg skal ikke finde ud af, hvad jeg helst vil have. Jeg tager autocollect. Jeg er virkelig doven til at hvad hedder det, at spille det her. Jeg er bare sådan, jeg vil gerne bare have de autocollector. Jeg synes, det er en åndssvag ting egentlig også at have skill i. Det gør bare spillet lidt rarere at spille, fordi man ikke hele tiden skal trykke på en knap bagefter. Kæft, det er pænt. Ej. Det er virkelig pænt her. Oh, men folk er blevet myrdet her på vejen ud. Se, det er sådan noget, det hedder environmental storytelling. Jeg ved ikke, hvad vi vil oversætte det til. Altså i hvert fald historiefortælling, som man kan se i områderne, eller i bare ved at spille spillet og ikke bliver fortalt. Men det ser ud som om folk bliver måske myrdet i den her by for at være. Måske bliver de undertrykt. Hvad er det derovre? Sådan ærligt, hvordan hopper jeg af? hvordan hopper jeg af? Men det er fint, du. Jeg vil gerne af. Ærligt, jeg vil rigtig gerne af. Spil. Jeg vil gerne af. Jeg vil gerne af. Hvad der foregår? Hvorfor kan jeg ikke komme af? Jeg har trykket på alt. Er det meningen, jeg ikke skal gå af nu? Spil. Du skal lige lære mig at gå af. Hvad er det? Er det fint med tools? Jeg vil gerne af. Hvor er controls? Tutorials. Jeg vil mount. Use to mount your horse. To call your mount. Use to mount your horse. You can dismount anytime by holding B. Okay, så B. Sådan. Irriterende, den der ting ikke kom frem med det samme. Okay. Emporium. Okay, det er sådan et... Okay. Det er en opdatering til ens kodex. Fint, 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 fint. Så behøver man ikke sådan at bare finde det. Så det gør bare egentlig bare, at man får noget information om, hvad der foregår i det her område. Det er sgu fint nok. Jeg tror sgu ikke, vi kan galopere så meget herinde i byen, hva'? Ej, prøv lige at se, hvor pænt det her er. Spiller altså ved at blive pænt flotte. Jeg er ikke... Ui, hvor er vi? Vi kan selvfølgelig bruge vores fugl nu. Nej, hvor fint. Er det... Hvad fanden er det derovre? Er det der, vi skal hen? Taylor Viewpoint. Øj, der er jo Blacksmith's Viewpoint. Alt sådan noget. Det har jeg da helt glemt også, hvad den ting her. Der er en kiste der. Okay, der er meget gøjl her. Okay, det var smooth, sådan at komme tilbage på den måde. Skal vi lige se, hvad der er i den der skatteting? Er det ikke det, vi skal? Ej, vi kan selvfølgelig også bare kalde på vores kamel. Altså, det er jo lige meget. Ej, det føles virkelig sådan, som at spille en af de gamle Assassin's Creed, det her. Det gør det allerede. Nu skal jeg lige finde ud af, kunne vi få lov til at komme ind her? Der er en, man kan pickpocket her. Han er nok sur på mig. Undskyld, mermaid. Jeg vil bare gerne derind. Der ligger sådan en scroll der. Jeg kan komme herind. Doors og bart. Collapse. Oj. Så glider jeg ned af en eller anden grund. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg gjorde. Lad os komme herind. Hvem er det, der er død der? Treasure collected enigma. Hvad gør det? So, each enigma consists of map or clues of particular. Solve the riddle and go to the indicated spot to obtain new outfits and talismans. Okay, hvor ser jeg så de der enigmas henne? Er det under inventory måske? Der er i hvert fald noget i en bag. Der er en enigma der. Enigma betyder en
en gåde. Okay, så hvis vi finder det her sted, så hvis vi er dernede, så er der noget. Okay, jamen det er fint. Okay, jeg er ikke sikker på, at jeg forstod, hvad det betød. Let's go. Skal vi prøve at tage et af de første, de der tårne her? Oh, girl, sorry. Lad os gøre det. Rabir. Jeg skal ikke prøve at tale arabisk, det kan jeg ikke finde. Lad os lige prøve at klatre op her, og så se, om vi får ved kortet. Er det ligesom i de gamle? Er det sjovt at klatre op på dem? Fordi noget, jeg for eksempel synes var fedt i Tears of the Kingdom Zelda-spillet, det var, at selvom det også var sådan nogle tårne fra for nye dele af kortet, ej, hvor irriterende det der, så var det ret fedt alligevel, fordi hver tårn var anderledes. Og man skulle virkelig tænke sig om for at bestige dem, eller klatre op ad dem, eller hvad man siger. Jeg håber... Oh, hvad har vi herinde? Collect. Er det bare coins? Herfoot. Dirham. Øj, jeg vil bare gerne ud. Jeg vil bare gerne ud. Nej. Prøv nu her, jeg vil gerne ud. Sådan. Okay. Det føles altså stadigvæk også som Assassin's Creed på de områder der, med at det ikke altid er lige helt fatter, hvad det er, man gerne vil med spillet. Okay. Synchronize. Okay, så hvis I ikke ved, hvordan det fungerer, så plejer det at være sådan, i hvert fald, man fik en del af kortet, så jeg kunne se, hvad fanden der foregår. Det plejer at være meget rart lige at få styr på. Og det plejer ofte at være i nogle af de her høje steder. At man så ikke lige bare kan bruge ens ørn til det, det forstår jeg ikke helt. Men sådan det. Så har vi det havde vi overhovedet ikke. Jeg skal holde den nede. Eller hvad? Skal jeg gå over i World? Ah, det er nok her. Det skulle da være meget fedt kort. Så jeg er her. Jeg er på vej herhen. Kan jeg sætte den? Det er jo nok det samme, egentlig. Oj, det er derovre, vi skal hen. Vi er på vej. Jeg tænker, vi får lov til at klare noget af det første herovre. Hvor skal vi snige os hen, Mester Jagel? Ah! Okay. Hvem skal vi snakke med? Der må være nogen, vi skal snakke med. Er de blå derovre? Hvad foregår der her? Er det her, eller er det ikke her? Locate the Buru. Cast your gaze, Enkidu. Okay, kan du finde noget til os? Stationary mode, place marker. Oh, no, det er den her, jeg skal bruge. Ah, okay, jeg har fattet det nu. Så den finder det. Det er da godt, jeg ikke fattede det før. Okay, men vi skal simpelthen... Okay, er det her? Oj! Det må være derinde, så opfra, der kan vi se det. Ej, men det var også åndssvagt, det jeg gjorde. Kilo er ikke en vejlbe. Jeg er en idiot. Prøv at se her. Det er jo, fordi jeg selvfølgelig skal sætte en marker herover, ikke? Så her er... Det er ikke her, der er indgangen, men det er semi her, indgangen er. Yes, jeg fatter det nu. Okay, det var meget fedt egentlig, at det er sådan lidt af et puzzle for at finde frem til det. Det var bare mig, der var en kæmpe klon lige før, der ikke fattede noget. Så her, der har vi Assassin's Creed mærket, eller i hvert fald mærket for dem her. Og så tror jeg, vi går hen ned her. Open door. Ja, ja, ja. Så er vi fremme. This is a hidden one's bureau. I expected some sort of hovel. Some bureaus are. Others can be fitted with gold trim. Wherever space we settle, all that's important is that our occupancy remains a secret. We certainly have that here. Have you found anything helpful? Nothing hinting at Ali's whereabouts. However, Noor was in contact with someone named Beshi. A name I recognize as one of Ali's closest allies within the Rebel Collective. He's a dock worker at the Upper Harbor. See if he's in the area. He may have something to tell us about Ali's disappearance. I have found something! It seems Noor mapped out this very district.
Mark the factory's area to the north. What is there? The rebel sympathizers. If Noor visited this area for any reason, it is worth following up on. Understood. These are not strong leads, but they are a start nonetheless. Fulab and I will see what more we can uncover. Be careful. Okay, så vi har fået vores første mission. Vi skal på opdagelse. Investigation menu shows progress. Okay, så her skal vi faktisk sikkert snakke med nogle forskellige mennesker for at finde ud af, hvad delen vi i virkeligheden skal. Så vi skal snakke med... Find Nurs kontakt. Så den sætter vi på som en af vores første. Og så kan vi se ham der. Så hvis vi snakker med hende... Anything more you can tell me about the Sharia district? Why would it be of interest to Noor? The people there are in quiet support of the rebels. Common folk, workers, merchants. Come to think of it, Noor did make mention of a new contact. A merchant. It may be this merchant dwells in Ashara, among the dying leather factory workers. I will keep an eye out for a stall. Okay, så vi fik allerede lidt mere at vide om hende her. Ja. Men vi ved stadigvæk ikke, tror jeg, præcis hvem hun er. Vi skal i hvert fald 200... Kan vi komme ud her? Nej, det kan vi sgu. Så det er fuldstændig låst ned her, selvfølgelig. Jeg ved, hvad den hurtige vej. Bonus content. Jo, Eagle. Allows for greater viewers around. Det ved jeg sgu godt. Okay, så vi skal skynde os derover. 200 meter. Og hvor er det på kortet? World... Vi skal egentlig bare hernede igen. Er det sådan, at det går hurtigere at tage vores kamel? Oj. Hvordan er det nu, vi... Ej, den... Det er ikke det, jeg vil. Så hvordan er det nu, vi fløjter? Ned. Okay, nu ser jeg, hvordan er det nu, vi fløjter, men det vil bare trykke til højre. Der var du. Halløjsa. Okay, jeg fattede det. Okay, jeg skal lige fat controls her. Jeg håber, det er okay. Og hvor har vi... Vi har den her. Hvorfor viser den ikke sådan helt på kortet, hvor det er? Er det lidt dårligt, det her? Det synes jeg er lidt dårligt. World. Eller fik jeg fjernet den ved at gøre det der? Okay, det er mærkeligt. Er det ikke mærkeligt, at sådan en questmarker bare sådan ikke er tydeligt sådan konstant op i den der bar oppe i toppen? Det synes jeg er lidt spøjst. Nå, vi smutter hurtigt frem. Kom så, min lille Kamal. Kom nu. Dying Factory. Og det er en fabrik, som ikke... Altså, det er ikke folk, der er ved at dø her, men det er simpelthen en fabrik, hvor man laver forskellige farver til tøj. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad man kalder det på dansk. Okay, så vi skal simpelthen... Vi skal jo nok finde ud af, om der er nogen, der kan vise os noget. Hvad hvis vi siger... Er det meningen, hun skal være hernede? Nu prøver vi lige her. Det kan sgu godt være, hun skal være hernede. Hun er her. Okay, jeg skal bruge min ørn for at gøre det. Okay, jeg forstår det bedre nu. Okay, jeg tror, det giver mening nu. Nu fatter jeg, hvordan det virker, det her. Derwish! Basim? Azizi? I thought you were dead. I feared the same. What are you doing here? You. Your clothes. You are one of them now. How? A hidden one. Under Roshan's guidance. Forgive me. This is all too much. When I did not find you among the dead, I hoped that somehow you had escaped. I spent many nights praying for your life, praying that you found safety. Today, Allah has answered me. I am not worthy of your prayers. What happened that night was not your doing. It was the doing of evil men. You know this. It is why you have chosen to walk this path. It is why I have found my way to Baghdad. Ali ibn Muhammad is brash and sees himself a great hero of prophecy.
I loathe the man, but we fight a common enemy. One I must help defeat if my soul is to one day rest. So it is true. You are the rebel merchant who was helping Noor. What has become of him? He clings to life, but he is safe among our people. I am to continue his work and hunt Baghdad's oppressors. Ali was helping Noor get closer to one such man. But as you may know, he has since disappeared. He hasn't disappeared. He has been captured, a fate shared by many rebels of late. Do you know where he is being held? He was taken to the Khorasan Gate guardhouse. But that was weeks ago. You even leave like they do. It is good to see you again. Just watch yourself. You may be in better hands, but I'm still a nagging old man. And Basim, if ever you are feeling a little peevish, come see me. I could use your help. For a good cause, of course. Okay, nu fandt vi ham. Okay, sagde han mere om os? Vi skulle stjæle noget for ham. Ah, ja. Service artifacts. Er det bare noget? Er det hovedhistorien, eller er det noget, vi skal? Åh, så kan vi få... Vi kan få nogle belønninger, hvis vi gør det. Ah, jeg forstår. Jeg er ikke sikker på, at det er det, vi skal. Men nu har vi mødt ham. Og vi har gang med en investigation. Vi fandt ud af, at det var simpelthen ham. Og han snakker noget om Gate. The rebel leader might still be there. Okay. Så hvad hvis vi finder Beshi? Som skulle være hvor inde? 150 meter den vej. Lad os prøve det. Oj. Jeg løber bare ind i folk, ja. Det stakler. Nej, hvad? Oj. Prøv at se, apropos. Så det røde dernede, det er faktisk farve. Det er derfor, det ser sådan ud. Altså, ærligt, hvad er det, der sker for questmarkers i det her spil? Det bliver jeg simpelthen nødt til at påpege. Er det sådan lidt weird? Det er jeg simpelthen nødt til at sætte sådan en hver gang. Jeg vil jo gerne derhen. Den er jo... Prøv at se, den er væk. Nå, det forstår jeg ikke. Det kan være, at man skal trykke, at man skal track den eller sådan noget. Bare, den viser alt andet. Alle andre mærkelige ting, som vi skal finde. Udover min quest marker, som jeg bare... Oh, hvad nu? Hallo? Are you Beshi? I am with Noor. You knew him, yes? I knew him. Last I saw, he was being chased from the city. Does he live? Barely, but he is safe. Stubborn bastard. What do I call you? Basim. Very well, Basim. Have you a blade other than that butter knife you carry? You may fancy yourself something bigger just now. For what? Are you setting off to find Ali? Not quite yet. These here are only half my men. The rest are being held at the harbor. Further up the road. There may be too few of us to wage an attack. If you want to save your men, our approach should be a cautious one. I will go, quietly. Have these men lie in wait and escort those we free. Your kind all think the same way. But it is a sound plan. Oh, vi skal ind og befri folk. Nice. Sige, man kan egentlig loot den der. Hvad skal så? Nå, det får man bare. Okay. Jamen, så skal vi ind os. Free the rebels. Ej, nu er der lidt action. Det er et sted, vi ikke må være i her. Nu skal vi lige passe på. Restricted area. Okay, vi har selvfølgelig vores fugl her. Hvordan targeter man folk? Remove markers. Nej. Jeg er allerede på skideren her. Ej, det var virkelig irriterende faktisk. Hvad laver den der donkey? Oj, jeg kan godt have sådan nogle røgbomber eller sådan noget. Jeg tror sgu, de følger med i lang tid. Det er virkelig irriterende, fordi jeg vil faktisk rigtig gerne have spillet det her ordentligt. Nå, ved du hvad? Vi flækker ham der. Hvis han tror, han kan noget, så skal han bare lade være.
Ja. Ej, det er jeg godt nok ikke god til, det der. Okay, vi må lige prøve at gemme os her. Det var ikke, det var slet ikke det, jeg ville, det der. Jeg ville bare gerne have været mega stealthy og alt muligt, og nu går alt galt. Det er simpelthen, det er hver gang, jeg skal lave noget stealthy, så bliver jeg bare fuldstændig revet rundt. Ja, så kan man kill på den her måde. Okay, sygt nok. Hej med jer. Ved af, dudes. Ved af. Det var faktisk ikke min vilje, jeg ville have været så in your face. Og slet ikke. Hvad laver du? Hallo, så. Hallo, så. Og jeg står fuldstændig akavet her. Og jeg har selvfølgelig ikke noget stamina. Det er det, der er galt, Jon. Tag det lige roligt. Tag det roligt. Hvad gør den nederste? Healer den? Okay. Jeg tror, jeg fik dem. Please, kan jeg få lov til at stealthe? Eller er jeg helt på skideren? Hvad hvis jeg lige diver hernede? Kan jeg få noget stealth tilbage? Please. Ui, vi kan svømme under. Ej, det er meget sejt. Decreasing notoriety. Ja, okay, vi er gul nu. Nu kan det godt være, at de sådan lader mig være sådan lidt forhåbentlig. Ej, hvor er det typisk mig, der bare koger rundt. Hvordan får jeg dem til sådan at blive targetet? Det gad jeg godt at vide. Det kan jeg måske ikke. Jeg troede faktisk, at jeg ville få sådan et marker over folk, hvis jeg fik den over. Ej, hvor er det dårligt. Hvor er det dårligt, Jørgen? Jeg bliver sindssyg, mand. Jeg håber, jeg ikke får myrdet alle sammen. Ej, men hvor er det dårligt. Det er så dårligt, det jeg har gang i. Oj, døde den der kylling lige. What? Stakkels kylling. I'm warning you. Yes, I'm warning you. Wow, måske skal vi lige se, hvad jeg lavede. Okay. Hold da op. Okay, så er det bare one shot. Ej, det er dårligt det her. Okay, det er bare næsten one shots hver gang man perfect parry, eller hvad? Ham der, han er stor og farlig. Kan du lige komme herover? Ja, jeg havde noget healing med. Your head will look good on a spear. Yes. I understand. Kan du komme herover? Nej, du skal lige først ned. Du har mindst liv, nemlig. Okay, han havde simpelthen... Han havde nøglen. Jeg tror, det var meningen, jeg skulle have... Hvis jeg havde været stealthy, så skulle jeg have flikket ham her. Tools med i effektet. Jeg tror bare, han skal slås på ryggen. Ej! Jeg skal i hvert fald have noget stamina. Hvad så, mister? Kan du komme her? Sådan, bare slå ham i ryggen. Væk. Jeg ved det godt, der er armort. Okay, hvad er egentlig hans liv? Er det gule? Eller er det hvide? Okay, jeg tror, det var det hvide. Det var meget godt. Please help me. Yes, I know. Jeg skal lige... Okay, jeg tror, jeg fik hans captain key. Og nu går jeg rundt med ham. Sorry. Kan vi lige lægge ham hernede? Det var ikke min vilje. Oh, sorry. Mr. Prisoner, I'm so sorry. Find Beshi. Er det... Kan vide, om der kun er sådan en eller to her? Måske er der kun en. Det var meningen, jeg skal sted rundt. Gør han, din store idiot. Jamen, jeg er så dårlig. Jeg beklager virkelig for noob gameplay. Release? Hvad sker der her? Skal jeg op rundt? Okay, der er et eller andet her. Det gider vi ikke. Det er rød. Det er lort. Der er et lille postel der, som jeg ikke gider bruge tid på, kan jeg godt mærke. Okay, der må være flere. Har vi flere? Nothing can hide from us, Enkidu. Mhm. Okay, der må være en. Nej, der er overhovedet ikke en der er noget. Okay, vi vil meget gerne have opgraderet den her fugl, fordi jeg var sådan, synes ikke det virker så godt.
Der må være en her inden. Det tænker jeg er det, jeg fik ud af det. Okay, okay, det tog jeg sgu skrevet af. Jeg skal lige tage en lille chill pill. Kom nu, mester. Altså, kan du løbe lidt hurtigere? Og så i vandet. Yes, yes. Jeg tænker, at der er en gemt derinde. Det virker sådan. Someone please help me. Det lyder sgu rigtigt. Oh, han sidder jo lige der. Vi kunne også bare bruge det her Eagle Eye, alt muligt snask. Kunne jeg få lov til at komme ned? Altså, controls er altså lidt weird i de her spil altid. Det har jeg altid synes. You can go. You can go. Hvad, skulle de lige komme her, eller hvad? Spineless dog. Ej, hvor er det irriterende. Så går du væk. Fik han lige lidt hjælp igen her. Ej, hvor jeg er dårligt i det der spil, altså. Det er helt vildt. Nu skal jeg altså lige tage mig sammen her. Læg dig ned. Kunne vi få noget... noget mad? Det er sgu ikke, fordi jeg har meget liv. Okay, jeg skal finde den sidste. Der må være en herovre. Der er en derinde. 100. Kan man egentlig finde liv her? Det er bare dirhams. Eat. Ja, tak. Det var faktisk lige præcis det, jeg gerne vil have. Thank you. Og leather opgraderinger. Assassinate. Sorry, my mate. You dead. Det var ikke så godt. Jeg må lige være op der. Sidder en derinde. Jeg sidder totalt meget en herinde. You. Stay there. You. Stay there. Ja, ja. Det har jeg ikke tænkt mig. Ej, det er skidt det her. Det er skidt. Oj, døde han af det? Hvad i alverden gjorde jeg der? Jeg har ingen anelse om, hvad jeg gjorde der. Det var nok... Ej! Der er en dude. Oj. Det så meget sejt ud. Okay, han døde sgu meget hurtigt. Men jeg tror, jeg er blevet opdaget. Igen. Jeg gør ikke andet at blive opdaget i det her spil. Det er helt vildt. Unlock door. I can do this. That is the last. Var det den sidste? Group with them. Sådan. Ah, ah, jeg sidder fast. Kan jeg få noget mere loot? Yes, jeg har fået nogle components. Hvad har vi her? Read new orders. Ja, det gider vi ikke læse. Okay, vi har fået 18 steel ingots. Øj, ham der, han er en under en. Ham gider vi heller ikke at snakke med. Der er to ting, der er kommet frem på kortet. Hvad er det herovre? Er det en vej ud, eller hvad er det her? Jeg gad også godt at vide, hvordan vi får mere det der healing. Fordi jeg har lige brugt to healing ting. Dem vil jeg gerne have nogle nye af. Dem gætter jeg på, at jeg enten skal købe, eller jeg skal crafte. You are a hound, Bathin. I am only doing my part. Together, we will see the end of what ails this city. Look no further than Al-Ghul, the man only spoken of and never seen. What can you tell me about him? He takes enemies of the Caliphate and makes them dig in the desert. Prisoners, rebels, laborers. In search of what? I do not know. These men were captured with Ali weeks ago and were destined to perish beneath the sands. Not Ali. He's been taken elsewhere. They marked and separated us. Ali was in another group. They wanted to question him about you and your friends. Can you show me this marking? What are you thinking? Ali and Noor got close enough to Al-Ghul that he took notice. If we find Ali, he can lead us to Al-Ghul.
It is but one path. There may be another. I will go where these men were being sent to dig, and pose as a captive. Are you mad? Only stubborn. Here, take this. Hvad i alverden er det? What do I do with it? It is a Hidma token. Those who understand its value will do what is in their power to help. Okay. I will send these men to regroup at the watermill on the northern outskirts. A rebel stronghold. You are welcome there. Wafakak Allah. Barak Allahu fik. Okay, jeg tænker, at de der talismænd er sådan noget, der opgraderer os, gør et eller andet. Sådan. Hvorfor stopper I med at gå? Hvad? Kunne I gå videre? Var I ikke på vej? A currency that can spend favors for the factions. Ah, det er sådan noget, der giver os, tror jeg, hjælp fra fraktioner og sådan noget. Okay, man får alt muligt. Vi har også skill points. Har vi et eller to? Hvor mange skill points? Vi har et. Jamen, hvad delen har man lyst til? Engineer? Det er et godt spørgsmål, hvad man har lyst til her. Hvad har vi under inventory? Har vi fået noget nyt? Equipments, upgrades, outfits. Øj, det er, hvis man gerne vil... hvis man... okay. Så den her, det gør, at man kan overleve og dø. Så der er lidt forskellige ting. Outfit die. Øj! Jeg får lige en achievement, tror jeg, fordi jeg har ændret noget. Fashion statement har det. Så har en talisman. Hvad gør den? Sense of health. Okay, den prøver vi da at tage på. Hov, men den der talisman, jeg tror, den er fra... hvad hedder det? Ikke Pirates of the Caribbean, men noget andet. Dagger of Time. Ej, hvor sjovt. Okay. Det her, det er seriøst fra Prince of Persia, tror jeg. Den her dagger gør, at tiden bliver slået ned, gjort langsom, hvis man parrier. Oh my god, der er jo alle mulige... Healing Sand. Okay, man får liv tilbage, hvis man dræber... man dræber en, som... som, hvad hedder det? Hvis vi slow motion og dræber en, så får vi liv tilbage. Ej, hvor stenet. Okay, det må være det der premium content. vi er stadig i restricted area. Det kan være, jeg skal skride. Okay, de skal da helt klart prøves. Men ved du hvad, det gør vi i næste afsnit. Husk at efterlade nogle likes, hvis du skal fortsætte den her serie. Og så ses vi alle sammen. Hej.